Hej folkens, velkommen tilbage til endnu en episode. Og denne gang så er det Farming Simulator. Ja, vi skal i gang med at høste lidt så. Og min far har også fået høstet lidt så. Ja, lad os gå i gang. Der var også spaghetti. Jeg ved hvorfor jeg køber så mange. Jeg vil ikke engang have brug for dem. Fordi hvis vi nu løber tør for dem. Altså, vidste jeg fandme ikke, vi gjorde. Hvis du nu kører det alle sammen i vandet, så ville det godt være en god idé. Ja, hvis du havde lyst. Det kan også være, at vi køber på en Lamborghini på et tidspunkt. Ja, men bare mig, der kører her, mand. Mig kører i verdens fedeste traktor. Ja, hvad så? Ja. Ved du hvad, hvis Ford ikke havde været der, så ville New Holland heller ikke have været der. Var det ikke sjovt, hvis New Holland ikke havde været der? Nej. Men jeg ved ikke engang, hvordan fint de opstod. Fint. For helvede bagt nu, mand. Jeg skulle tro, det var en valmot, så langt som den bakker. Og ja, vi har råd til en ny vogn. Men vi køber bare ikke det lige nu her. Nej, vi har kun købt traktor. Jeg har faktisk næsten heller ikke råd til særlig meget mere. Jo, vi har penge med. Ja, det vil jeg sgu da godt. Og så har jeg skidt penge til banken. Jeg tror lige, at det er ordentligt op. Når det er et smukt vejr i Farming Simulator, Ja, vi er begyndt at blive lidt skide. og det er det også i virkeligheden. Au, Julius. Julius! Au! Lige en diller, han har. Han må ikke filme mod dig. Så det er jo bare mave. Julius! Nej, det er nok, Julius. Undskyld, jeg lige, den ikke kører så godt. Eller bare, undskyld, den ikke kører. Jeg kan se den. Nej, Julius. Så, nu er jeg kommet igen. Ja. Og vi skal bare lige have tømt. Så hvis du lige holder den her film, så tømmer jeg lige for mig til at Den er jo ikke særlig stærk, den her traktor. Det var næsten. Det ved du sgu da ikke noget om. Så du er næsten aldrig på, at du kører den. Jeg tipper ikke af på dig. Kun hvis du har snakket op. Så klapper ikke selv ud, for det er Karl, der kører. Du sætter lige Karl til at køre først. Karl. Har du sat Karl til? Ja, jeg har trykket på. Jeg skal lige se. Det er sådan en big mama mark. Så er det en her stor en. Eller bare big mama. Ja. Nå, så er det lige en tur heroppe. Her kan lige noget hjem. Men, skal du have hjem? Ja, vil du gerne skrive bade? Det er pool. Pool eller bade? Bager eller hvad? Nej. Det er sikkert dig. Ja, og så eller bade. Nå, men det var det for i dag. Bye bye. Vi kan godt lave en server. Den skal hedde August, så kan I bare komme ind. Bye bye.